Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof & Sy i Skanderborg. Der er mange, der spørger os om, hvordan syr man smart lynlås i? Og det skal jeg prøve at vise jer nu. Den lynlås, jeg tænker på i dag, det er sådan en lynlås, der bliver indfældet. Der findes mange flotte lynlås, som har en fin effekt, og den skal man jo ikke gemme helt væk. Det her det er bag på et par bukser. Så nu skal jeg vise jer, hvordan man får en fin kant hernede rundt om lynlåsen. Jeg har lavet en lille syprøve, som skal illustrere en lille nederdel. Og jeg har kantet min del her med en overlock. Og så skal jeg have markeret, hvor jeg skal sy åbningen til lynlåsen. Så jeg lægger lige stoffet her ret mod ret. Og så måler jeg med min lynlås. Jeg skal have cirka en centimeter over toppen på lynlåsen. Og så sætter jeg en prik. Lige her, hvor lynlåsen stopper, her, hvor metallet er, laver jeg lige en markering. Her skal jeg sy min bagsøm, hvis det er bag på en nederdel. Så syr jeg min søm sammen. Typisk så er det en centimeter sømmerum. Så er midt bag sømmen syet sammen, og hvis ikke jeg gjorde noget yderligere, så vil jeg få en træls overgang her, fordi det her er syet helt tæt sammen, og der er der ikke plads til at få bredden af lynlåsen ind. Så vi skal have lavet en indfasning til lynlåsen hernede i bunden. Og det gør jeg faktisk ved hjælp af et stykke fliseline, som skal ligge på denne her måde med limsiden opad. Og altså den side, der ikke kan lime, skal ligge ned mod retsiden af stoffet. Så vender jeg mit stof om. Og så sådan cirka en 3-4 cm før mit punkt her, syr jeg cirka 2 cm fra min kant. Og så syr jeg ned, så jeg kan ramme vinkelret ind på min søm. Holder med nålen nede, og jeg sørger for, at sømmerummet vender den her vej over. Og så skal jeg hen og slutte til mit sting. Så de lige når sammen her. Sådan der. Så jeg har altså fliselinen liggende her, og man kan ikke se limen, når man kigger ned her. Det var den ene side. Så vipper jeg sømmerummet til den anden side. Og gør det samme. Cirka 2 cm fra den yderste kant, og cirka 3 cm op. Vender med nålen nede. Og kører lige hen til det første sting igen. Og igen, det er vigtigt at vende sømmerummet væk. Vi må ikke sy sømmerummet fast. Det skal stadigvæk kunne flækkes her til hver sin side. Det er slet ikke sat fast nogen steder. Og i fliselinen har vi nu sådan et retankel her rundt. Så skal vi klippe op, ligesom det er en paspoleret lomme faktisk. Så skal jeg klippe helt skrå ned til hjørnet, helt ned til sidste sting. Sådan der. Og så skal vi klippe op i fliselinen. Jeg klipper lige ned, og så skrå ud. Sådan. Så skal jeg have fat i strygejernet nu. Så skal jeg op og have presset min søm rundt, så fliselinen kommer til at stryge fast
Så jeg tager lige en tur til strygejernet. Så har jeg presset mine kanter, og fliselinen sidder her på bagsiden. Og i og med, at limen vendte på den forkerte måde, så har jeg glæde af limen nu, der sidder fast her på sømmerummet. Presset sømmerummet hele vejen rundt og fået nogle fine, skarpe hjørner. Og så er jeg klar til, at jeg skal sætte min lynlås på. Og vi kan jo selvfølgelig godt prøve at sætte knappenål ned igennem, men det bliver tit noget buffel. Så jeg snyder lidt igen. Han har sagt, spring over, hvor gæret er lavest, og bruger Wonder Tape. Det er denne her smalle, dobbeltklæbende tape, som samtidig er vandopløselig. Så når den har gjort det, den skal, holdt styr på min lynlås, og vi senere hen får vasket vores projekt, jamen så forsvinder klistereffekten, så det er ikke noget, der påvirker det færdige resultat. Så den sætter jeg på her hele vejen i kanten af lynlåsen. Papiret sidder stadigvæk på, det er derfor, jeg kan trykke det fast her. Og det bliver en stor hjælp til, når jeg skal stikke lynlåsen fast. Så trækker jeg papiret af. Og placerer en side af gangen her. Og det er vigtigt at starte i bunden og få stoppet af lynlåsen lige ned til kanten her. Og jeg lægger min søm lige over midten af lynlåsen. Og så kan jeg trykke sømmerummet fast heroppe af. Og det klister simpelthen fast her på mit Wonder Tape. Jeg kan holde den samme afstand hele vejen op. Men tag endelig kun én side af gangen. Man kan virkelig blive viklet ind i det her klister. Sådan her. Nu hænger lynlåsen godt fast. Så tager jeg den anden side af her. Sådan. Så bliver den trykket fast på den anden side her. Men det er utrolig let at arbejde med, og det hæfter fast lige med det samme. Så har man også muligheden for at justere, om man har fået det placeret lige, og man har lige meget bredde på begge sider her. Så nu sidder lynlåsen fast. Den falder ingen steder. Så når jeg skal sy min stikning rundt, jamen så skal jeg bare koncentrere mig om at sy en pæn stikning. Lynlåsen, den har jeg fat i. Når vi skal sy hernede igennem, hvor vi har vores selvklæbende tape, så er det en rigtig god idé at bruge superuniversalnålen. Den er lavet med en teflonbelægning, som gør, at den ikke hænger fast i klisteret. Så husk at bruge superuniversalnålen, lige så snart I har noget med tape i gang. Skifter lige min almindelige trykfod ud med min lynlås trykfod. Sådan der. Og så skal jeg så lave en kantstikning. Hele vejen rundt om lynlåsen. Og som sagt, så har jeg fuldstændig styr på lynlåsen. Jeg skal bare koncentrere mig om at lave en flot stikning. Husk at vende med nålen nede hernede i spidserne. Sådan der. Og lige se forsigtigt her. Det helt tykke punkt, jeg har metallen lige på min højre side. Et sting mere, tak. Sådan der. Så går turen opad igen. Lige have styr på skyderen her.
Så kommer vi op på toppen. Sådan der. Så fik vi fældet vores lynlås ind. Heroppe kommer der jo enten en linding eller noget fasonbånd. Og skulle vi have for i, så er der rigeligt sømmerum her til at sy vores for fast rundt om. Så en super fin måde at få effekten af lynlåsen med, uden at det bliver bufflet og kringlet hernede omkring slutningen af lynlåsen. Bare i gang. Øv jer. Lav nogle prøver. Det skal nok blive godt. God fornøjelse.